I anledning af 150-året for stavnsbåndets ophævelse blev der i 1938 opstillet 4 mindesten ved indgangen til Mindelunden. En af stenene markerer selve stavnsbåndets ophævelse i 1788, hvor bonden atter frit kunne flytte fra sin hjemstavn. De 3 andre sten er sat over mænd, der alle ydede en stor indsats i forbindelse med bondens frigørelse for hoveriet, jordens udskiftning og gårdenes udflytning. Alt sammen væsentlige begivenheder, der fandt sted i tiden omkring stavnsbåndets ophævelse. J.F.F. Pfister var sognepræst i Girslev 1773-1797. Pfister hjalp bønderne i Girslev med at slippe fri for hoveriet, det vil sige tvangsarbejde på Sæbygård i 1776. Der kom dengang en forordning om, at ingen herremænd kunne kræve hoveri af en bonde, hvis denne boede mere end 1 mil fra herregården. En dag, da Pfister mødte nogle af Girslevs bønder på vej til hoveri på Sæbygård, sagde han til dem, at de blot kunne gå hjem igen, og hvis ridefoden i øvrigt ville dem noget, kunne de blot henvise ham til præstegården i Girslev. Der skete ikke mere i denne sag, så dermed var hoveriet afskaffet i Girslev. I 1772 blev Løvegård købt af Hans Jensen Bjerregaard. Dengang lå Løvegård inde i Løve, umiddelbart syd for området, hvor Løvemølle nu ligger. Bjerregaard var meget kundskabsrig og fremsynet. Han var som praktisk og teoretisk landmand så fremragende, at han blev kaldt den lærde bonde. I 1774 nedbrændte Løvegård, og Bjerregaard benyttede lejligheden til at udflytte gården, og han genopførte Løvegård, hvor den nu ligger. Den 4. sten er sat over bonden Lars Larsen fra Girslev. Pastor Pfister har i sin kaldsbog skrevet: Lykkeligvis skrevede bonden Lars Larsens selvdrift. Bønderne havde dengang deres jorder spredt på mange små jordlodder på bymarken. Det ville være særdeles betydningsfuldt, hvis hver bonde kunne få jorden samlet på ét sted, som i dag, så den enkelte bonde kunne dyrke sin jord uafhængigt af andre bønder. Bønderne ville dermed få selvdrift. Når Lars Larsen krævede selvdrift, var der altså tale om, at han krævede at få jorden samlet og dermed udskiftet fra det hidtidige landsbyfællesskab.